Regimet, og hvor vi tager udgangspunkt i, hvilke magtmidler terrorregimet tog i brug, årsagerne hertil og konsekvenserne deraf. Ved terrorregimet forstås de foranstaltninger, som regeringen tog for at redde republikken og vinde krigen. Baggrund for terrorregimet. Sansalotterne, det lavere samfund i 1800-tallets Frankrig, havde kun kortvarig politisk indflydelse ved efteråret 1793. Indadtil var revolutionen truet af royalisterne, oprøret i Vendée og de økonomiske krise. Udadtil troede militær nederlag hele republikken. Herfor var Montage-regeringen midlertidigt svag, derfor kunne sansalotterne få kortvarig indflydelse. Montage dannede alliance med sansalotterne. Samtidig forstår sansalotterne deres egen betydning, ved hvilke mål de kæmper for. Sansalotternes svaghed var dog mangel på uddannelse og var derfor afhængig af montagnardererne. Regeringen griber meget ind i samfundspolitik og økonomi. Den eneste måde at gennemtvinge foranstaltningerne på var ved terror. Forskellige muligheder for terror var politisk terror, hvor man udryddede modrevolutioner eller kontrarevolutioner. Der fandtes også økonomisk terror, der sikrede forsyninger til hæren og sørgede for, at sansalotterne i byerne fik mad til ordentlig pris. Samtidig blev der oprettet statslige våbenfabrikker og sikrede en statslig planøkonomi, hvor det er, at prisen var kontrolleret ved priskontrolloven. Der fandtes også en uofficiel terror, kaldet religiøs terror, som ikke var styret af staten. Dens formål var at udrydde katolismen og erstatte den med fornuft kaldt afkristningskampagner. De ledes af grupper af ekstremister, som regeringen tager ned på. Robespierre han fordømmer dem også ved at sige, at republikken får flere fjender af denne form for terror. Ud fra den her kilde her kan vi se, hvilke konsekvenser der kom af terrorregimet. Terrorens omfang blev politisk grunde vildt overdrevet af royalisterne og de mænd, der stod bag kuppet mod Robespierre i 1794. Dog er mange af tallene usikre, og det er især antallet af døde i provinsen, der er usikre. Der er alt mellem 20-50.000 der døde under terrorregimet. Heraf er de fleste døde i det vestlige Frankrig. Anklaget mod de henrettede var mest oprør og forræderi. Antallet af dødsofre var mellem 20.000 og 50.000. Heraf hvor de fleste var døde i det vestlige Frankrig. Det som der blev anklaget mod de henrettede var oprør og forræderi. Den sociale baggrund kendes kun i 14.000 tilfælde, men der ved man, at de fleste var sansalotterne. Jakobinsk. Hvad det siger Jakobinsk centralisme. I efteråret 1793 var der borgerkrig i Frankrig. Der var flere tusinder fanger fra Vendée. Det skal du tage forfra, Stine Grine. Styr dig, Stine. Okay. I efteråret 1793 var der borgerkrig i Frankrig. I efteråret 1793 var der borgerkrig i Frankrig. Der var flere tusinder fanger fra Vendée, som blev druknet i lotteri. Den Stine, gå ud, så hvis du ikke kan klare det. Den revolutionære. Den revolution. Du skal nok starte forfra, når du lige har bedt os alle sammen at sige det. Revolutionær. Den revolutionære. Ja. Den revolutionære. Stine. Husk at lige starte herfra med. Okay. Jakobincentralisme. I efteråret 1793 var der borgerkrig i Frankrig. Der var flere tusinder fanger fra Vendée, som blev druknet i lotteri. Tøjlerne blev generobet i december, og oprøret i Vendée blev slået ned. Den ydre fjende blev slået tilbage ved fronterne, og den franske territorium blev næsten renset for udenlandske tropper. Regeringens økonomiske foranstaltninger blev forberedt, hvilket styrkede regeringen. Regeringen kunne nemlig optræde med større fasthed. Terrorregimets administration. Lov om oprettelse af revolutionstribunalet den 10. marts 1793. Der skal oprettes et ekstraordinært
kriminaltribunal i Paris. Dette skal have til opgave at dømme i et hver koordinærrevolutionært forhavne, et hvert angreb mod friheden, ligheden og republikkens enhed og ulighed, statens indre og ydre sikkerhed og mod hver sammensværgelse, som prøver at genoprette kongedømmet eller oprette et styre, vendt mod friheden eller ligheden. Tribunalet består af nævninger af 5 dommere, som leder retshandlingerne. Den første valgte dommer skal præsidere, og ved frafald skal dommeren afløses af den ældste. Dommerne udvælges af konventet. Selve tribunalet er der en offentlig anklager og 2 medhjælpere, som også udnævnes af konventet. Konventet udnævner 12 borgere fra departementet i Paris, og ud af de 12 bliver 4 valgt til at være nævninger. Derudover bliver der 4 valgt til at være supplanter, som kan erstatte nævningen, hvis der i tilfælde skulle opstå frafald. Alle procesakterne skal administratoren overdrages til konventet, som så videregiver dem til en kommission, for at den kan under materialet og udfærdige en rapport. Der skal være en kommission på 6 konvents medlemmer, som har til opgave at undersøge alle dokumenter, og derefter udfærdige en rapport og fremlægge anklagerskrifterne og overvåge retsundersøgelsen. Den anklagede, som vil udskyde en eller flere nævninger, skal angive grundene hertil, og tribunalet skal afgøre gyldigheden inden for 24 timer. Nævningen stemmer og formulerer der erklæringen mundtligt. Dommer gives uden der er mulighed for appel. Hvis de anklagede ikke møder ind i retten inden for 3 måneder efter dommen, så behandles de som emigranter, og de lider en straf. Konventet forbeholder sig retten til at udpege hærens og flådens øverstkommanderende. Andre befalingshavende og krigs- og marineministerne kan ikke foretage nogen udnævnelse, uden de først har præsenteret en liste eller en motiveret udnævnelse til velfærdsudvalget, som derefter skal godkendes af udvalget. Det er forbudt for enhver myndighed at disponere over offentlige midler eller at ændre deres anvendelse uden konventets godkendelse eller uden en udsendt folkerepræsentant udtrykkelig rekvision. Det er forbudt for enhver myndighed, enhver offentlig ansat, enhver national agent i republikkens tjeneste at udøve sin magt uden for det område, som er tildelt dem. Udførelsen af magt, som ligger uden for deres kompetence, er en krænkelse af deres autoritet og en overskridelse af de funktioner, som ikke kommer til dem. Samtidig med, at loven om oprettelse af revolutionstribunaten den 10. marts 1793 blev oprettet, blev en lang række andre love også oprettet. Det var blandt andet oprettelsen af velfærdsudvalget, som blev oprettet den 6. april 1793. Velfærdsudvalget blev oprettet og bestod af 9 medlemmer fra konventet. Deres opgaver var at forhandle hemmeligheder og sørge for, at den provinsiske udøvende råd interesse ikke var imod nationen, men med nationen. En lov om massemobilisering blev også oprettet den 23. august 1793. Alle franskmænd skal under invasion af fjenden være til rådighed. De unge mænd skal i krig, mens resten af befolkningen var tildelt andre opgaver. Det var altså ikke muligt at stille en stedfortræder, som kunne tage i krig i stedet for en selv. Offentlige bygninger skulle gøres til krigsanstaltninger, og der skulle gives 30 millioner af velfærdsudvalget til produktion af våben. En anden lov, der blev oprettet, var oprettelsen af en sans-culotte-milits den 5. september 1793. Sans-culotte-milits var en styrke på 6.000 mand og 1.200 kanoner, der skulle operere i Paris. Styrkens opgave var at håndhæve de revolutionære love og de forholdsregler, der var. En sidste lov, der blev oprettet, var den generelle kontrollov den 29. september 1793. Den her generelle kontrollov handlede om, at prisen på varer skulle sættes op. God jul!